ved dig, er der en mus, Dennis? Ja. En mus går ikke på fjerde. Hold nu kæft og hør, hvad jeg siger til dig. Ja. Helle, tag lige min taske med ud, så den ikke kravler ned i. Prøv spark til den. Spark til den. Ej, lad nu være. Er der en mus, Dennis? Altså, nu har du spurgt mig 117 gange. Jamen, jeg kan jo ikke stole på dig. Nå, nej. Det er også rigtigt. Prøv at trække vaskemaskinen ud. Stil det op på lokum og gør det. Stil det op på lokum og gør det. Nu falder alt mit tøj jo ned. Men så fjern det først. Læg det sammen. Nå, det var ikke helt. Det er bare nemmere, når det er blevet vasket. Så lægger det her op, det ligger lige sammen her. Hvor kan den hen, siger du? Op bag vaskemaskinen. Det er ham! Ja. Hvad? Ja. Du tager ikke pis på mig, Dennis. Nej, helt. Jeg kan godt lide, at du sidder på lokum og sidder og kigger efter mus. Men det kom sgu da løvende ned foran mine ben. Nej, det gjorde jeg ikke! Men heller det end en... Nej, lad nu være. Dennis, er der en mus? Ja. Skal jeg... Vil du godt lige prøve at kigge på det? Nej. Husk at lukke vaskemaskinen, så den ikke kravler det ind. Nej, lad nu være. Hvis du lige meget, så kan du bare... Så bliver det sgu da væske. Så bliver den ren. Jeg har sindssygt en snor til, hvor den får. Nej, vi ringer til min mor. Har du ikke en lommelygte? Nej, der er ikke nogen, tror jeg ikke. Jeg kan høre et eller andet. Dennis, du må ikke tage pis på mig, for nu hører jeg lyde. Nu hører du lyden nu igen. Det her skal så meget på YouTube, mand.